Jens, skal du hente mig en kop kaffe? Så er det sødt. Vil du have noget med, Ove? Kaffe? Ja. Ja, tak. Ja. Jeg vil gerne, men kaffe? Ja. Er det nu? Det er dejligt med en kop kaffe. Ja. Kan du godt lide kaffe? Ja, elsker det. Jeg elsker whisky. Ja, det. Jo. Det kunne du også. Ja. min kone hader whisky. Nå. Nå. Men alligevel så var jeg heldig at få 12 flasker pragtfulde whiskysmugle hjem i kælderen. Ja. Så jeg så mig selv have det skønt nede i kælderen. 12 flasker? 12 flasker i hvert fald en uges tid, ikke? Ja, ja, ja. Desværre så opdagede min kone min frygtelige hemmelighed. Ja. Så hun forlangte det forfærdelige af mig, at jeg skulle tømme alt 12 flasker whisky i vasken. Det er løgn. Det er løgn. Ja, det er vigtigt, du vil sige. Men du kan tro, det ikke er løgn. Du kan tro, det ikke er løgn. Nu kan du tro, det ikke er løgn. Jeg skrev det nemlig op, min ven, så nu skal du få det lige fra hoften. Du tror det ikke er løgn. Skrev det op, ellers vil de jo ikke tro på det. Nu skal du høre. Nu skal du høre, hvordan det gik for os, ikke? Nu får du godt med. Jeg trak proppen af den første flaske whisky. Hældte indholdet i vasken. Ikke? Med undtagelse af et glas, som jeg selv drak. Så trak jeg proppen af den næste flaske whisky, hældte indholdet i vasken. Med undtagelse af et glas, som jeg selv drak. Er du med? Så trak jeg proppen af den tredje flaske whisky, hældte indholdet i vasken. Med undtagelse af et glas. som jeg selv drak. Så trak jeg proppen af den fjerde vaske og hældte flasken i glasset. som jeg selv drak. Så trak jeg proppen af den næste vask, drak en propper, hældte resten i glasset. Så trak jeg vasken ud af det næste glas og hældte flasken ned i proppen og drak glasset. Derefter så trak jeg proppen op af min hals og hældte vasken ned i flasken. Så satte jeg proppen i vasken med glasset og hældte whiskyen tilbage på flasken. Da alle flaskerne var tomme, så støttede jeg huset med den ene hånd. Og med den anden hånd talte jeg alle flaskerne og halserne og propperne og vasken. Det blev 79 i alt. For at være helt sikker i min sag, så talte jeg det hele endnu en gang. Det blev også 212. Men da vasken kom gående forbi, så tænkte jeg, nu skal det den undebrændt brønde med være løgn. Og til sidst så talte jeg det hele en gang til alle halserne og flaskerne og husene og vaskerne og propperne. Med undtagelse af et hus, som jeg selv drak.